mållytten lidt. Ja. Lækker til at lave det her. Der er de der træer, og så skulle der ligge, de må ligge derovre så. Ja, det savner jeg. Ej, har hyggeligt her, mand. Fuck, det er fint. Den er perfekt. De har haft gang i den i går i hvert fald. Fuck, hvor nice. Den skal vi nok få fyret godt op i, så kan man lige lave lidt ud. Cool. Ej, hvor er den flot, hva'? Det er snart. Ja, og det er toilet derinde. Det er sgu ikke så. Ja. Der er masser. Men altså, Er den der? hvad er den her? Det ser fedt ud, hva'? Meget. Nå, det ser ud, det er sjovt, man har lavet det. Ej, det er vildt. Nice. Så dem, der ligger her ved siden af, som vi kiggede på, det er enmands og tomands. Ja, dem her, han. Ja. Her kan vi tage hver morgen, så vi lægger og kigge på hinanden. Det kunne da også godt noget. Det kunne det helt sikkert. Den her, det må være gruppe 1, så 2 og 3. Får du røg i øjet? Hvad? Får du røg i øjet? Kan du huske det gamle trick der med, at man bare lige skal slikke på fingeren og pege ned med røgen, så forsvinder røgen? Det virker. Hver eneste gang. Det er fint. Hold nu kæft. Var det ikke ham der, der sagde, at vi andre var kuldeskræk? Ej, det er okay. Jeg tror faktisk, det er okay varmt, når man på båden. Det er der også. Nu er det heller ikke. Så er det sgu godt til siden. Det er fint, det er fint. Ja. Det kan ikke godt lide, at der kom lidt... Ja, det kunne det faktisk godt. Den der, kunne du se? Sig om bare. Jo, tak. Men det ser fornemt ud. Det skal vi. Hey, skal vi gemme det med? Kom til gutter. Nej. For helvede da. Det er ikke mere end et par timer fra. Det er, at du har den fra et tidspunkt, som du glemte på. Det er her, vi skal med komme fra. Vand, der kommer. Der kommer rigtig meget lige om lidt. Så flyder det hele, og så kommer der ikke mere. Indtil det er i hvert fald det. Den her er jo ikke særlig præcis. Nej. Det var fedt. Ja, det var fandme lækkert. Så er saunen ved at være klar. Tada! Hvad siger tiden? 3 minutter. Kom ind og tag det sidste. Det er alt for varmt. Pindet, Kan jeg få sendt 2 kiks og en chokolade noget? det kunne lige være.
så godt. Dejligt, hvad med dig? Ej, men jeg skulle sove godt, synes jeg. Det er altså samlet det hele. Okay. You know I like it. Jeg får æg. Ja, det skal det også være. Sådan der.